Ja, jeg vil meget gerne have lov at præsentere vores arbejde i gruppen og præmissen bag det oplæg, vi er kommet med i den publikation, som jeg kan se, de fleste af jer sidder med. Præmissen eller baggrunden for vores arbejde, en af dem, er, at der faktisk ikke er ret mange af de interventioner, der er lavet indtil dato, der har vist sig effektive. Det blev vi først for alvor klar over, da en stor rapport fra det velrenommerede Cochrane-samarbejde i 2006 havde gennemgået litteraturen på området og set på de forebyggende interventioner, der var, som havde i skolesettings forsøgt at ændre på børnenes vilkår, deres motionsvaner og deres kostvaner, for at se, om det kunne have betydning for børnenes udvikling af fedme eller vægtudvikling på lang sigt i sammenligning med skoler, hvor man ikke havde gjort det. Det er meget velgennemførte studier, det er meget store studier, hvor man ikke alene har fokuseret på for eksempel at ændre kantinedrift i retning af sundere tiltag, men også har introduceret flere timer med idræt, har lavet store legepladser, børnene kunne frekventere efter skoletid, har involveret forældrene ved at give dem adgang til nyhedsbrev omkring sunde madpakker, har involveret lærerne ved at opkvalificere deres kundskaber inden for sund livsstil, som de så kan bruge i undervisningen efterfølgende. Meget store studier, hvor Cochrane-samarbejdet valgte at sige, at vi tager kun de allerbedste på området, de studier, hvor man rent faktisk kan måle, om der har været en effekt af de interventioner. Så man gennemgik al den videnskabelige litteratur internationalt, som er publiceret i perioden fra 1990 til 2005, og kunne faktisk finde 22 meget store studier, hvoraf halvdelen, cirka lidt over halvdelen, var fra USA, og resten var primært fra Europa. Og langt de fleste var udført i skoler og på andre institutioner. Det bemærkelsesværdige ved de her studier, det var, at de fleste af dem kunne vise, at børnene havde forbedret deres kostvaner som konsekvens af interventionen. Børnene havde også forbedret deres fysiske aktivitetsniveau. Men i forhold til at forebygge fedme, der var det faktisk kun ét ud af hver fem studier, der viste effekt. De øvrige fire studier var der lige så stor vægtudvikling, eller lige så lille vægtudvikling, i kontrolskolerne, som der var i interventionsskolerne. Og her kan I se gennemgangen af studierne, som var med i det her Cochrane Review, hvor der altså kun var de her fire studier, og faktisk er temmelig gammel oprindelse, der kunne vise en effekt. Et af dem i øvrigt kun hos piger. Så man kan sige, at præmissen for det her er, at de hidtidige forebyggelsestiltag faktisk ikke har været tilstrækkelige, og vores viden om, hvad der virker effektivt, faktisk er mangelfuldt. Fordi vi har ikke kunne vise, at vi har kunne gøre en effekt. Så derfor er der behov for at lave nogle indsatser, som afprøver nye veje. Det hjælper ikke, at vi gør det samme, som alle de andre studier har gjort gentagne gange. Vi bliver nødt til at gøre noget nyt. Vi bliver nødt til at afprøve nogle nye idéer. Så der er behov for at identificere, for eksempel, hvad for nogle grupper vi kan forvente og se nogle effekter hos, og så lave nogle studier, hvor vi rent faktisk får afprøvet det. Så handlingsoplægets baggrund er, at der er en stigende forekomst i Danmark, såvel som andre steder, men i Danmark en stigende forekomst, som er på et højt niveau, om end der måske kan være en tendens til en affladelse inden for de sidste års tid eller fem, så har der været en stigende forekomst både hos børn og voksne igennem de sidste 50-60 år. Baggrunden er også, som sagt, at der er begrænset eller ingen virkning fra de hidtidige indsatser, og adskillige forebyggende interventioner har været i gang sat på verdensplan uden den fornødne effekt. Så baggrunden er, at vi mangler viden om, hvad der virker, og hvor skal vi så hen herfra. De her kurver viser udviklingen i forekomsten af fedme blandt københavnske skolebørn fra indskolings- og udskolingsundersøgelserne, helt tilbage fra lige efter 2. verdenskrig og frem til 2003. Og det I kan se, det er, at der er en ret voldsom stigning i forekomsten af fedme hos drenge og piger ved udskoling, altså i gennemsnit som 15-årige, og en tilsvarende ret voldsom stigning, eller temmelig voldsom stigning, faktisk en 20-40 dobling i løbet af de her cirka 50 år hos børnene i indskolingsundersøgelserne. Sådan så vi i dag har cirka 4% af drengene og pigerne, både ved indskoling faktisk og udskoling, som er decideret fede. Vi ved også, og det er også en af præmisserne bag handlingsoplægget, at der er sammenhæng mellem længden af skolegang og hvor overvægtig man er. Der er forskel mellem
fedmeforekomsten i forskellige socialklasser. Faktisk, hvis man ser på midalderne voksne danskere, så er det sådan, så dem med en kort uddannelse, som er midalderne, der er forekomsten op mod 25%, mens med dem med en lang videregående uddannelse, der er forekomsten kun 5%. Så vi snakker altså om nogle forskelle, som er 5 gange så store hos dem med de korte uddannelser i forhold til dem med de lange uddannelser. En helt ny undersøgelse, Metropolitundersøgelsen, publiceret her i år, som gennemgår udviklingen i vægt over en 50-årig periode fra fødsel og til mændene i undersøgelsen var 50 år, viser, at for dem, der blev født i familierne, hvor far var håndværker eller ufaglært arbejder, der var der en 30% større risiko for, at de som 50-årige var enten overvægtige eller decideret fede, i forhold til, hvis far var selvstændig eller funktionær. Så socialklasse spiller en væsentlig rolle, og det er en af præmisserne bag handlingsoplægget. Her er et andet studie, som også er en præmis, eller et af præmisserne bag, eller et eksempel på et af præmisserne bag oplægget. Det er en undersøgelse, hvor man har set på, hvad er det, der kan disponere til, at nogle mennesker er særligt følsomme over for at udvikle fedme. Vi ved alle sammen, vi kender alle sammen nogen, som siger, at de tilsyneladende kan spise alt uden at se på, og naboen ved siden af kan dårligt kigge på en vandhane uden at se på. Og det her studie har undersøgt, hvad er der af forskelle, biologiske såvel som sociale, der ligger til grund for, om nogle mennesker er særlig følsomme for at udvikle overvægt. Og det, de kiggede på, det var en lang række faktorer i det her temmelig store studie. Og de fandt, at en af de væsentlige faktorer for, at man udviklede overvægt allerede i 6-årsalderen, det var, at man blev født med en høj fødselsvægt. Så var der nemlig en 13 gange større risiko for, at man udviklede overvægt. Tilsvarende, hvis der var en kort skoleuddannelse hos forældrene, det var ligesom metropolitundersøgelsen, så var der en cirka 10 gange større risiko for, at man udviklede overvægt i 5-6-årsalderen, eller hvis man havde overvægtige forældre. Altså en biologisk disposition, hvis mor og far er overvægtige, hvis ens søskende er overvægtige, har man en biologisk disposition for at udvikle fedme. Så handlingsoplægget, som sagt er baseret på nogle af de her studier, siger altså, udvælg nogle højrisikogrupper, som enten har en social eller en biologisk følsomhed over for fedme, og igangsæt nogle forsøg, nogle målrettede tiltag, gerne med mere end blot kost og motion. Fordi indtil videre har de undersøgelser, der har været igangsat, primært fokuseret på at ændre på kost og motion. Men der er faktisk studier, der viser, at faktorer sådan som søvn og stress også bidrager til, at man udvikler fedme. Vi siger også i arbejdsgruppen, at de tiltag, der skal laves, de bør implementeres i de eksisterende institutioner og strukturer, sådan så det også kan virke på lang sigt og har gode muligheder for at blive forankret i den virkelige verden. Men det er også vigtigt at tilknytte forskning allerede i planlægningsfasen, fordi når vi ikke har evidensen, når vi ikke ved, hvad vi skal gøre, er vi nødt til sideløbende med, at vi laver interventionerne og får dokumenteret, hvad det er, vi skal gøre. Og det kræver, at der bliver tilknyttet nogle forskningskyndige medarbejdere, som kan være med til at sikre dokumentationen og målingen for de her interventioner. Det er vigtigt at udvikle tiltag i samarbejde med de involverede praktikere, og det er klart igen, hvis det her skal forankre sin virkelighed, så hjælper det ikke, at vi sidder i et eller andet indflytningstårn og laver nogle forsøg, som ikke har nogen gang i virkeligheden efterfølgende. Sørg for, at viden fra implementererne samles op, evalueres og rapporteres, så andre kan få gavn af det. Og endelig, der er selvfølgelig god grund til, at man på tværs af region og stat og kommune sætter sig ned og diskuterer, hvad der skal gøres. Det er ikke kun kommuners, det er ikke kun regioners, og det er ikke kun statens opgave. Det er en opgave, som går på tværs i hele landet. Det, vi har lavet, det er et oplæg. Og det vil sige, at vi giver nogle forslag til nogle konkrete indsatser. Og i og med, at indsatserne er konkrete, så er de ikke udtømmende. Det er nogle forslag, som vi synes var nogle gode forslag, men der er mange andre. De skal tjene til inspiration, til debat og helst også til handling. Vi har lavet et oplæg, som er målrettet 5 grupper. Vi har valgt det ufødte barn, småbørnene, børnene, de unge og de voksne. Og vi har valgt at konkret beskrive nogle enkelte strukturer, de kan implementeres i. Vi har også valgt at beskrive, hvordan man kunne forestille sig, at man kunne opspore de her højrisikogrupper eller højrisikoarenaer. Vi beskriver, hvad vi synes, der kunne gøres, hvad der kan måles på, og hvordan man eventuelt kunne forestille sig, at de her interventioner er finansieret.
Der er flere studier, som viser, at jo mere vægt mor tager på under graviditeten, jo større risikoen for, at barnet senere hen udvikler overvægt. Og derfor er der grund til at tage fat i den gravide og intervenere over for den gravide, og især den gravide, der stiger i vægt. Der stiger voldsomt i vægt under graviditeten. De skulle helst alle sammen stige i vægt, men sådan tager væsentligt meget på. Så det ufødte barn er den overvægtige gravide, eller den gravide, der tager meget på i graviditeten, er et indsatsområde. Men man kan også målrette forebyggende tiltag mod andre børn, ufødte børn. For eksempel børn, som, hvor det ikke kun er mor, der er overvægtig, der er ca. 12% af børnene, der har det. Det kunne også være børn med andre førstegradsslægtninge, som var overvægtige, her skulle stået 25%. Eller mødre med gestationel diabetes, som 2-3% af mødre udvikler under graviditeten. Her ved vi også, at de mødre, der udvikler gestationel diabetes, der har deres børn også en større risiko for senere hen at udvikle fedme. Så det er nogle helt konkrete risikogrupper, man kunne tage fat på i forhold til at forebygge over for det ufødte barn, sådan så det på lang sigt ikke udvikler overvægt. Med hensyn til implementering i eksisterende strukturer, så er det klart, så snakker vi om svangreomsorgen, men også de praktiserende læger, som er den første gruppe i sundhedsvæsenet, som den gravide kvinde ser ved den første graviditetskonsultation, eller senere hen jordmoren i forbindelse med svangerekonsultationer. Det handler selvfølgelig om at iværksætte de her tiltag som en udvidelse af de tiltag, der i forvejen gør. Vi har et fantastisk system, hvor alle gravide følges af en jordmor, alle gravide møder deres praktiserende læger, og det er i de sammenhænge, vi gerne vil implementere nogle nye tiltag, så vi kan fremme sunde vaner inden for kost og motion, og medvirke til at begrænse vægtøgningen under graviditeten. Det er klart, hvis vi skal gøre det over for dem, der er i særlig risiko, så skal vi kunne identificere dem. Og der er det altså, som sagt, de risikogrupper. Og det vi gerne vil begrænse, det er selvfølgelig vægtudviklingen under graviditeten. Hvis man udvikler type 2 diabetes eller gestationel diabetes under graviditeten, skal vi selvfølgelig kontrollere sukkeret hos den gravide. Og vi skal selvfølgelig have en tidlig indsats, hvor man kan måle på vægtøgningen og glukosebelastningen i løbet af graviditeten hos moren, eller når barnet er født i forhold til barnets fødselsvægt eller den efterfølgende vægtøgning. Sådan nogle tiltag ligger måske naturligt i et samarbejde mellem regionerne og kommunerne, og derfor foreslår vi, at en mere detaljeret udformning af sådan nogle tiltag kan ske i samarbejde ikke alene med regioner og kommuner, men også med jordmødre, de praktiserende læger og forskere med viden om forskning inden for det her område. Den næste højrisikogruppe var småbørnene med overvægtige førstegradsslægtninge, småbørnene med en høj fødselsvægt, eller småbørn, som er født lidt undervægtig og efterfølgende tager meget på i vægt. Småbørn med begyndende overvægt og fedme udgør en relativt lille gruppe, og det gør den gruppe, der bliver født med en lav vægt og efterfølgende tager meget på i vægt også. Småbørnene er mødre med fedme, altså de her 12%, som før. Småbørn med andre førstegradsslægtninge, de 25%, og så er der småbørn i familier med kort uddannelse. Og her snakker vi selvfølgelig om en større andel, lidt afhængig af, hvordan vi definerer kort uddannelse, kan vi komme helt op på en fjerdedel af familierne. Men igen, det er nogle grupper, det kunne være relevant at tage fat i, for at lave den her målrettede indsats. Igen synes vi, det skal implementeres i eksisterende pleje- og omsorgsinstanser blandt de praktiserende læger og i sundhedsplejen, og familierne kan med stor fordel opspores via sundhedsplejen i forbindelse med den kontakt, der jo allerede er imellem mor og sundhedsplejen i barnets første leveår, eller selvfølgelig i forbindelse med kontakten til de praktiserende læger i forbindelse med de forebyggende helbredsundersøgelser, hvor børnet kommer ind og bliver vaccineret. Forebyggelsestiltagene skal selvfølgelig fokusere igen på rådgivning og vejledning omkring sunde kost- og motionsvaner, men også adfærd. Det kunne for eksempel handle om at reducere stressadfærd i familien eller forbedre søvnlængde og kvalitet hos barnet. Og i den forbindelse synes jeg lige, at jeg vil gøre opmærksom på et par studier, der har netop vist, at der er en tæt sammenhæng mellem stressende situationer og udvikling af fedme. Det er klart, man kan ikke lave forsøg af den her type på mennesker, men man har lavet det på aber, hvor man har lavet eksperimenter, hvor man har stresset aberne og fundet ud af, at når man stresser dem, så efterfølgende stiger deres kortisolniveau og deres fedmeniveau.
Og vi ved, at kortisol, som er stresshormonet, er øget hos personer, der har fedme, og det er især dem, der har abdominal fedme. Vi ved også fra forskellige studier, blandt andet danske, at mennesker, der er udsat for stress i løbet af deres arbejde, altså har arbejdsrelateret stress, typisk føler, at de ikke kan leve op til det tempo, der bliver forlangt af dem, og de har ikke nogen indflydelse på deres job, er faktisk dem, der tager mere på i løbet af de følgende 5-10 år, end mennesker, der ikke føler, at de er arbejdsbetinget stressede. Og endelig så er der danske undersøgelser, der viser, at børn, der lider omsorgssvigt, i større udstrækning end børn, der ikke lider omsorgssvigt, udvikler fedme. Og det er jo klart, at omsorgssvigt er en meget stressende situation for et barn, og jo en af de ting, eller en af de områder, hvor man kunne forestille sig at lave forebyggelse. Jeg vil blot lige vise det her, et af de her danske studier, som jeg selv synes er et vældig godt studie. Det er et temmelig gammelt studie, men et studie, hvor man undersøgte omkring 750 normalvægtige børn, som alle var i alderen 9-10 år. De blev fulgt i 10 år med henblik på at finde ud af, om nogle af dem havde udviklet fedme. Og man vurderede omsorgssvigt via udtalelser fra klasselærer og fra sundhedsplejersker. Og hvis klasselæreren havde udtalt, at det her det er et barn, som mangler støtte i hjemmet, så var det sådan, at 10 år senere, da børnene var blevet 20 år, så var der en 7 gange større risiko for, at dem, der manglede støtte i hjemmet, havde udviklet fedme i forhold til de børn, hvor klasselæreren ikke sagde, at de manglede støtte i hjemmet. Tilsvarende, når sundhedsplejersken sagde, at det her barn er et barn, der kommer beskidt, skulle der have stået, i skolen med uret hår, så var der faktisk en 10 gange større risiko for, at de her børn som 20-årige havde udviklet fedme. Og de her størrelser, vi snakker om her, 7 og 10 gange, det er meget stærke sammenhæng. Det svarer til sammenhængen mellem rygning og lungekræft, så det er altså ikke bagateller, vi taler om her. Så når vi skal lave forebyggelsestiltag blandt småbørn, så skal vi måske til at fokusere på andet og mere end blot kost og motion. Men når vi skal måle, så handler det selvfølgelig om at måle på den vægtøgning, der sker. Og selvfølgelig også på børnenes, hvad forældrene siger, at børnene spiser, og hvordan de bevæger sig, men også på deres søvnvaner. Fordi søvn er en af de ting, der kan stresse både et voksent og et barn, hvis man får for lidt af det. Der er forskellige studier, som viser en sammenhæng mellem søvnens længde og udvikling af overvægt hos børn og voksne. I begge tilfælde har det påvirket mangel på søvn, kortisolniveauet og dermed stressniveauet, der, som jeg lige har gjort rede for, kan lede til fedme. Men hos barnet er der også en sammenhæng mellem søvnlængde og væksthormon, sådan så hvis man får for lidt søvn som barn, så vokser man forkert, og adskillige studier viser, at der er en sammenhæng mellem for kort søvnlængde og efterfølgende udvikling af fedme. Så forebyggelse hos småbørn er et naturligt sted at igangsætte interventioner her, kunne være i kommunerne, men igen i et godt samarbejde mellem de eksisterende instanser, der er sundhedsplejerskerne, de praktiserende læger og igen med forskere, som ved noget om, hvordan man forebygger, og som kan være med til at dokumentere de her effekter, fordi vi som sagt jo ikke ved, hvad der kommer ud af det. En del af omkostningerne ved implementeringen vil delvis kunne dækkes ved at indlejre det i nogle af de eksisterende strukturer, der findes, tilbud, der findes fra svangreomsorgen, sundhedsplejen og almen praksis. Det er klart, at det vil koste nogle penge også at få sat tiltagene i gang, fordi der skal måles på effekterne. Så er der dem, de andre ikke vil lege med, nemlig de allerede overvægtige børn. Det er klart, at med den forekomst, vi har af fedme, i befolkningen blandt børn kan vi ikke bare overse den her gruppe, selvom man kan sige, at det ikke er egentlig primær forebyggelse. Så er forebyggelse blandt allerede overvægtige børn jo en forebyggelse af, at de måske bliver ved med at være overvægtige, eller at de ikke alene bliver ved med at være overvægtige, men også får nogle af de følgetilstande, der er ved fedme. Så vores tredje højrisikogruppe er børn med overvægt og fedme. Og vi snakker om tiltag i form af behandling af børn, som kan foregå på flere niveauer. Hvis det er det, vi kalder simpel fedme, som er det langt de fleste børn, der er overvægtige, lider af, ja, så er det typisk for eksempel i kommunen, eller hos en praktiserende læge eller hos julemærkehjem. Og lidt afhængig af alder, er der omkring 3-4% af børnene, der har simpel fedme. Så er der sekundære fedme og ekstrem overvægt, som forekommer hos meget små grupper, men jo igen nogle meget væsentlige grupper at tage fat i, fordi der potentielt virkelig kan gøres noget her. Sekundær fedme bør behandles i den lokale børneafdeling, og den ekstreme overvægt også i en børneafdeling eller specialiserede centre.
Det vil sige, at implementering bør foregå i de eksisterende strukturer, kommunalt, regionalt og de tilbud, der er i Danmark. Når vi snakker om opsporing, så er det igen den praktiserende læge, der kan spille en væsentlig rolle her. Den kommunale sundhedsplejerske, som jo ser børnene i forbindelse med indskolingsundersøgelserne, og i nogle skoler også 4. og 5. klasses undersøgelsen, eller udskolingsundersøgelsen, hvor man kan fange de her børn med fedmen. Og igen en grundig evaluering af den tværfaglige behandling, igen med fokus på kost, motion, psykologisk og adfærdsmæssig intervention, rettet ikke alene mod barnet, men også mod familier, hvor der er børn og unge med overvægt. Det er klart, at det er vigtigt at måle på barnets vægtudvikling, det vil sige barnets højde og vægt, og hvordan barnet i øvrigt placerer sig i forhold til andre børn rent vægtmæssigt. Og dokumentationen kan anvendes til at finde ud af, hvordan man bedst muligt kan lave nogle landsdækkende tiltag efterfølgende. Finansiering, igen snakker vi enten regionerne eller kommunerne, gerne som et samarbejde, og med evaluering med repræsentanter fra de behandlingstiltag, der i forvejen eksisterer. Højrisikogruppe 4 er unge, har vi valgt at lade være unge med en kort uddannelse, og vi har især valgt at fokusere på de unge, der er på de erhvervsfaglige uddannelser, og her det er ikke en ikke ubetydelig gruppe på 125.000, der går på vores erhvervsfaglige uddannelser. Det er et oplagt sted at opspore og forebygge blandt højrisikogrupperne, og mange af erhvervsskolerne har rent faktisk fokus på det her, blandt andet fordi de har fundet ud af, at hvis man laver sundhedstiltag, så fastholder det eleverne på skolerne. Og det vil sige, at der kan opstå en symbiose forhåbentlig, hvor man med udgangspunkt i principperne for brugerdreven innovation kan, og elevernes egne ønsker, kan tænke sundhed ind i erhvervsskolerne og måske både bidrage til, at eleverne fastholdes og gennemfører ungdomsuddannelsen, men samtidig også måske komme noget af fedmen til livs. Igen er det selvfølgelig oplagt at fokusere på kost- og motionstiltag og få målt eleverne, når de kommer ind på studiet og ved afslutningen af studiet. Og det er klart, at det igen er fedme, body mass index, det kan være taljeomkreds og fysisk aktivitet, man måler på. Og at effekter eller parametre for effektmål ikke kun er fedme, men også fraværsprocent og frafalds.